Den tredje afdeling af DCU's Uno X Cup fandt sted i London. Der skulle køres tre omgange på London Loop i alt 45,1 km med 691 højdemeter. Og dagens helt store udfordring var Box Hill på 3 km med 4,4 i snit. Og der blev selvfølgelig kørt efter de 10 point på toppen af Box Hill. Første gang lykkedes det Morten Nørtoft at tage de 10 point foran Dennis Lok og Anders Folager på tredjepladsen. Og anden passage af Box Hill lykkedes det 6 mand at komme afsted og sætte rigtig stort pres på hovedfeltet nede bagved. Det lykkedes for de 6 mand at holde hovedfeltet bag sig, og Morten Nørtoft er med i udbruddet, og han tager dermed yderligere 10 point til den samlede stilling. Og ude på sidste omgang, der er det Dennis Lok fra Fusion ECT-holdet, der lykkes at få skabt et hul, et solo fremstød af Dennis Lok her med et jagtende hovedfelt. Dennis Lok rammer dagens sidste stigning med et hul ned til hovedfeltet på 20 sekunder, så det lykkes ham at udbygge hans forspring på det flade stykke. Og det lykkes for Dennis Lok at holde hovedfeltet bag sig hele vejen op ad Box Hill. Og efter en hæsblæsende tredje afdeling af DCU's Uno X Cup, kommer vi her ind på finalen og de sidste 300 meter. Morten Nørtoft, Niklas Pedersen, Adam Zimmermann og Messineo, der faktisk tager fronten først. Morten Nørtoft tager sejren foran Niklas Pedersen fra PO Auto. Adam Zimmermann tager tredjepladsen.